Robot Man så er der simpelthen ud, at vi skal lave spillefilm. Det er det sidste, mand. Det er så crazy, vi har ventet lang tid med at fortælle jer det her. Men det er ud nu. Det er crazy. I dag der er vi simpelthen i Sydfrankrig. Vi er Cannes Filmfestival, hvor vi offentliggør filmen. Olivia med. Sådan der spiller... Jamen, jeg må godt sige, hvad det spiller i film, ikke? Må jeg sige, hun spiller min kæreste? Nej. Ja, vi er jo ikke kærester. Nej, ja. Så eller noget, det bliver. Så har vi Laura der med, spiller min bedste veninde i filmen. Og så har vi Markus, ja, som der spiller min bedste ven i filmen. Og Markus har jeg sikkert set et sted før. Hvor har du set det før, Markus? Muligvis i Klovn, de har set den. Jeg ved ikke, om de har det, men... Åh, oh, men jeg skal med på kanotur i stedet for over til Nej. Dem. Nej, det skal jeg nok ringe og sige sådan noget. Vi skal ned og feste, møde alle de kendte. Vi har også en instruktør. Hvad? Godt, Albert, vi kan videre, ikke? Er vi klar? Frederik, han er instruktør på filmen. Og du har lavet mange film før, Frederik? Jeg har lavet nogle familiefilm og nogle børnefilm. Nu skal vi lave kultfilm over dem alle. Vi har ikke filmet film endnu. Det begynder vi først med den 30. maj. Så laver vi film alle sammen. All right. Team Albert. Team Albert. Yeah. Where's all the fans? Der er nemlig kendte mennesker over det hele. Are you famous? No, nej. Leonardo DiCaprio er hernede. Albert Dyrlund er hernede. Filmen den har premiere 4. oktober. Det bliver crazy. Jeg har virkelig glædet mig til at offentliggøre, at vi skulle lave spillefilm. Fordi det er sådan en stor ting for mig også. Fordi I ved, jeg altid gerne vil noget med skuespil. Så det er fedt, og det bliver kæmpestort. Så jeg håber virkelig, vi støtter og hoppe ind og se den her film, når den kommer ud. Fordi det bliver mega, mega crazy. Den her film er meget bedre end Clown the Movie. Jeg synes, at du skal stoppe alt den, ikke? Okay, selvfølgelig bliver det bedre end Clown the Movie. Så tror du sgu da ikke på filmen, når du laver det pis. Man rangerer ikke noget over noget andet. Det gør man ikke. Nej, men Clown film var fint nok. Det her det er en kæmpe god film. Okay, det her, okay. Det her, det Det er det nye, Marcus. Sådan, så er det candy. Så er det lækkert. Are you ready to the Albert movie? Yeah, we're ready. Are you gonna be in the Albert movie? Yes. I would love to. Så skal vi til Cannes Film Festival, man. Skal vi kraftedeme? Where's all the fans? Yeah, they're waiting at the 45 Boulevard. Markus, yeah. Ved du hvorfor der er sæde midt? Nej. Det er fordi jeg gider sidde ved siden af. Hvorfor fik det gjort? Det er ikke Klovn the Movie. Team Albert. Nu har jeg sagt det. Nej, men der er en grund til, at vi har typecastet dig fra Klovn til Albert. Living the Vida Loca. Yeah. Jeg glæder mig. Jeg skal også bare vide den der optagelse, hvor jeg skulle lave forhovedet og komme med her i filmen, ikke? Ja. Det skulle alt muligt crazy. Ja, du viser din tidsmand. Dog ikke, men altså, men jeg troede det på et tidspunkt. Vi sover sammen, ikke? Nej, jeg sover sammen med Martin. Frederik, hvad sker der? Er det ikke Leonardo DiCaprio? Nej, det er Leonardo DiCaprio, man! Så kæm jer dog, man! Han skal ikke se, at vi laver film uden ham. Så er vi fremme, du. Yes, man. Hvad regner? Godt se jer, så vi kan, så vi klar filmfestival. Grand Hotel, 5-stjernet hotel. Okay. Så er Albert på løbet. Nu er du på Cannes Filmfestival, nu. Ja. Du skal lave rigtig film. Og husk, at jeg sætter det der lille slukker, jeg lige fandt på i bilen der. Ja. Hvis du kan i Cannes, så kan du over det hele. Det er det fokus, jeg bruger for at se dig nu. Vi har pressevisning. Ikke? Skarp. Ja. Godt, Albert. Allan! Ja. I like you, Allan. Thank you. Allan! No, not yet. It's a YouTube clip. Allan! Men så vil kunne I se Rose Frank? Nej. Ved du, hvad det her var? Nej, det er Michael Jacksons jakke. Det der er hans jakke. Ja. Er du for real? Ja. Får jeg også en jakke? Nej. Hvad så, Magnus? Hvad så? Hvad mere? Når du tror, vi er kærester? Ah, Magnus. Det. Jeg kommer op til dig senere. Sissel. Ja. For på den her tur her, der kommer jeg til at score lige. Og hvis ikke jeg gør det, så scorer jeg dig. Albert, hvor er det fedt at se dig, mand! Det, hvor har vi skrevet meget? Det er ikke lige... Det er mig, der... Det er ham, vi har skrevet lidt sammen, mand. Det er dig, der spiller med i Klovn. Ej, Reiner, han driller. Og nu skal vi til pressemøde. Det var Reiner, der greb fat i mig for lidt over et år siden, og sagde, Albert, vi skal lave spillefilm. Ja. Og så sagde jeg, ja. Ja. Du skal lade være med at tage min shine, når jeg står og snakker med Reiner. Du skal. Det er ikke mig, det er det. Du kan ikke en fucking skid med Klovn. Hvorfor? Fordi du er ham for Klovn. Derfor er vi typecastet. Det er også rigtigt. Ja, er det ikke rigtigt? Jo, jo. Det er Kasper Christensen også med. Det er bare stole. 70.000. Bare lige der. Nej, nej, nej. Michael Jacksons bukser. Og lige her, der skal vi være et. Der er mange kendte. Det kan være, Leonardo DiCaprio er her. Okay. Okay. Markus, ikke så skidt og så. Markus, der står der to kendte instruktører. Hej, hej. We didn't. Nice to meet you guys. Me too. Thank you for being here. Thank you. Thank you. Bum, bum, de kunne se det. Og her, der har vi puder. Kom, piger. Jeg har sagt til jer. Hej. Han var også kendt, piger. Der er en vinkermand, når man ser en kendt. Jeg kan ikke være kæreste med begge to. Jeg vil gerne. Jamen, du tager bare. Vi smutter lige, Albert. Really nice to meet you. Same gentleman. Thank you. It's a pleasure. Endelig får jeg lov at møde dig, mand. I have seen all your movies. Merci beaucoup. I'm a painter. I'm not a filmmaker. Nå, du laver ikke film? Ja. Yeah. Åh, oh. Okay, det var ikke George Clooney. Hold da kæft. Sorry girls. Sorry. Jeg kan ikke kende den ene fra den anden, jo, der er så mange kendt. Reiner har lovet mig, at der er spa, boblebad. Luxury. Olivia, hvad siger du til lidt boblebad senere? Det ved jeg ikke rigtigt. Nej. Altså mig og Olivia bor på Valsholm. Prøv lige at stoppe. Hvad snakker jeg om? Vi bor på Valsholm. Nej, jeg bor på Valsholm, Olivia. Det er det hele sagt. Prøv lige vent. Der er en af dem kendt, der død. Det er bare ikke godt. Han er meget kendt, Magnus. Lidt nu. Finally. It's a pleasure. I like all your movies. Merci. Har I set Spider-Man? Batman? Han har lavet lortet. Var det ham? Ja. Ej, nej, okay. Michael Phillips. Jeg mener, jamen, thank you. I love all your movies. Yeah. I have seen Terminator. Jeg vidste det. Nej, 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 nej. Morgan Freeman. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Morgan, det kan jeg. Og jeg mener det. Hello, sir. It's... Kæft, Marius, de er allerede i gang. Kan du se det? Og vi er ikke engang lanceret lige nu. Thank you. We're gonna check our hotel room.
smukt springvand. Hvor? Ja. Jeg lige snakker med hotelpersonalet deroppe. Der er den sygeste vibe. Ja, de er klar på Viber-filmen. De er klar på Viber-filmen. De tænder på, de så plakaten. Det er det, jeg sagde, mand. Vi tager den, og så tager vi den hjem, mand. Nej. Max, check it out. Excuse me? Do you know if we can go in there? We can't, but we have made a big movie. You cannot. Of course we can. Max, se, vi går bare ind. Jeg lover dig. Okay, hernede alle de kendte mennesker, Max. Lige lidt vildt det her, Max. Alle de kendte hernede. Hej. Okay, Max, vagterne er der. Bare hold den lidt lucky, hold den lidt. For the Team Albert film. Vi prøvede, Marcus, vi prøvede. Der er han! Jackie Chan! Come on! You are the Jackie Chan? Yes. Ja, yeah, okay. Det er Jackie Chan, okay. Can you make the kung fu? No, okay, du gør det ikke mere. Okay, han gør det ikke mere. Frederik! Jackie fucking Chan. Stod lige snart med ham. Men han sagde, at han kan ikke lave kung fu mere, fordi det gør han ikke mere. Hvad snakker du om? Da jeg lavede Clone the Movie, ikke? Ja. Der snakkede vi med Jackie Chan. Hej Jackie! Jackie Chan! I'm not Jackie Chan. You're not? No. Okay, sorry. Oh, sorry, man. No, it's okay. Hvad jeg siger, Cannes Film Festival? Siger Cannes Film Festival? Come on, girls. Yes, yeah. We like you. Well. You were great in adventure movie. No. You should be in an adventure movie. Oh, thank you. Marcus, de elsker ham der. Han skal med adventure movie. Ja, tak. You are the adventure guy? No, I'm an alien. You're an alien? In a movie? Yeah, han er en alien i den film. Jeg siger, der er skuespil overalt. Vi møder kendte alle vejen. Der har vi ham. Ham, der har givet alle pengene til filmen. Vi troede, det var ham, der havde givet alle pengene til filmen. Koster mange penge at lave film. Så, remember guys, you can see the Albert movie in the 4th October. Remember? Albert movie in October. Nej, nej, det er dansk. Det er bare fordi, vi lige skal få med dem. Reiner, han tænker allerede, vi skal lave den på engelsk, for der like it. Fordi den skal ud i 10.000 biografer over hele verden. Hold du kæft. Skal den det? Vidste du ikke det? Nej! Ej. Det er det, jeg siger, mand! Reiner, han har lavet Anja Victor-filmene, Krummerne. Men Reiner har i hvert fald lavet mange film, så den her film kan bare ikke gå galt. Pas spillet, this way. Det er min kone. Det er Reiners kone. Så vil du godt lige sige hej. Wars, mand. Hvad spørger vi skulle tage det derovre? Marcus, jeg tror stadig, vi har paparazzi. Jeg begynder mere og mere at tro, det regner, der bare har lejet en paparazzi. Er det nok? Nej. It's enough. You can go home now. Get some money. Thank you. Yes, bye bye. Har du lejet hende, hva'? Ej. I skal ikke stå herovre og lave de vigtige telefonsamtaler uden mig. Vi skal lave film! Der tager vi gode billeder. Så er der bare filmplakat, hva' drengene? Vi siger Team Albert! Anna, hvad sker der? Nu skal vi til pressemøde. Det skal vi gøre derovre i hjørnet. Og okay. det er TV-avisen. Det er TV-avisen. Hej TV-avisen. Nej, det er ikke CNN. CNN ringede og spurgte, om de måtte komme. Det var no go. Så er der Team Albert. Hey! Vi skal lige til at lave noget pressemøde. Det er fedt. Det kan jo mellem tænderne. Ja. Det er fordi, jeg lige har fået en sandwich. Det vil sige, hammer. Så skal vi ned på stranden og tage et billede. Nej, Olivia. Okay, skatter. Så hygger vi, hva'? Skal vi ikke bade? Du vil gerne bade? Ja. Det kan vi godt finde ud af. Ikke? Hvad siger du, Mark? Ej, for helvede! Nej. Er det ikke noget med, at han også har taget billeder til Star Wars? Jo. Er det dig? Jamen, det er hemmeligt. Der sidder nogle celebs, som vi ikke kender. Du er visen, og det er du også, Mark. Hvad er det, du har fået derovre? Team Albert! Team Albert! Godmorgen, prøv at høre. Det er en ny dag. Vi stod op. Vi var ude at feste i går. Der var mega, mega meget gang inden. Fucking smadret. Derfor jeg solbriller på. Mig og Markus, vi fik lavet damer. Nej, vi fik ikke lavet nogen damer. Nej. Men Markus, jeg tænker lige, vi lige skal vise vores luksushotel. Stole, dejlig stole. Fuck, jeg smadrer Markus, hvad siger du? Ja, den er sgu ikke god sådan en dag efter en fest. Var det lige så hårdt, når du lavede clown? Nej, det er endnu mere crazy. Lad os lige se den smukke udsigt, ikke? Good morning, man. Hvem kan? Det kan kanden. Vi skal også lige se, hvordan pigerne har det. De bor på 6666. Det er fordi, de er sexet. Hvad? Hej pigerne, vi vil bare lige ind og se jeres værelser. Men så hygger I. Ja. I har det nice, man. Jeg tænker faktisk på. Hvad? Den der scene, hvor vi står sammen. Altså kyssescene? Ja. Hvad med den? Kan vi ikke øve den? Det er fordi, der er nogle replikker, jeg kan lide. Jo. Kan vi det? Ja, det kan vi godt. Kan I så lige gå ud, Marcus? Og ja, de så øver mig lige, Udibia lige hurtigt. Ja. Okay. Okay, skal vi øve den? Og vi tager den, før jeg kommer over. Ja, okay. Du er nødt til at snakke med ham, i stedet for at få mig til at være sådan en brilledue. Jeg har snakket med ham. Udibia, vi skal lige lave den jo. Hvad? Hvad skal der? Jeg skal. Okay. Vi kan godt lige øve den. Vi kom udenfor i det gode vejr, så regner man der. Hygger I, at I kan? Fantastisk pressemøde i går. Den kunne ikke blive lanceret bedre film. Der er lige et lille problem, Albert. Hvad? Jeg skal lige snakke med dig. Kom lige. Vi mangler lige sådan noget push der, så vi kan komme ud på det der... Vi vil gerne have en stor jagt. Rigtig international succes. Ja. Og nu så jeg, hvordan du gik til alle de store stjerner. Til nattefest. Jamen, hvad er det, jeg skal gøre? Kunne du ikke tage ned i havnen? Fordi jeg ved, George Clooney's jagt er der. Kan du ikke bare spørge, om han vil være med? Så jeg skal ned altså, og få nogen med? Ja, George Clooney. Vi er blevet Oscar nomineret. Nej! Det er rigtigt. Hold kæft! Og det er aldrig sket, før man har fået at vide et år i forvejen. I got you, man. Come on, it's the Oscar show. It's really nice to be here in Cannes. We have been here in 2 days, and we just launched a new movie, Team Albert. Is that good? Fantastic. You can use it, thank you. Very good. Det er det, jeg sagde. International fjernsyn. Have you seen the Albert movie? And this is Bo for Clown.
Det er clown, Bo. Så er det det. Jeg har fundet ham, du ved. Når vi ligesom skal have oversat filmen, så har jeg fundet ham, der skal være min franske stemme. Så har vi fundet den franske Albert Dyrnund. Sorry. Can you translate me? You know. In French? Isabel Albert. Ja, yeah, han er pissegod, Marcus. Vil I også være med, Pia? Hej. Marcus, nu kommer vi internationalt. Albert. Marcus, you are fresh. Jeg sagde det jo. Det er sådan en god bog. You are really beautiful. Thank you. What is your name? Olivia. Okay, Marcus, vi har fået skåret en dame her. We are launching a movie called Albert. Ja. Du er rigtig sød. You're really sweet. Så jeg smutter bare. Ja, vi ses. The name of the movie is Team Albert. Are we gonna be in the movie? Maybe. Have a good day. Bye bye. Damerne er pjattet med Daddy D. Der har vi ham. Skal du se Albert-filmen? Je m'appelle Albert. Qu'est-ce que tu crois? De quoi? Tu crois c'est pour les tu prenais? Non, il a pas. Jeg begynder at kunne lide Frankrig lidt, jeg gør. Nej. Marcus? Ja? Never let you go, Jack. Never let you go, Jack. Vi fandt Leonardo DiCaprio. Vi har vi ham. You are Leonardo DiCaprio's father? Ja. Okay. Ta da da. Red cabin. Skal vi hoppe over? Nej. Det kan ikke passe, at vi er langs en film. Må man komme ind, eller hvad sker der? You cannot go in the red cabin. Just start. Could only start, but I have 200,000 on Instagram. Okay, han forstår det ikke. Hernede er vi ingenting. Og så er der kamerahold, Magnus. Is this French TV? Yeah, sure. Kitchen of the Grand Lion. I spiser Danish. It's very famous in France, huh? Magnus, vi prøver lige at komme ind. We have just launched a movie. Okay. It will be everywhere in the cinema, Netflix, everything. Festival? Ja, vi er her på grund af festivalen. Vi kommer med i alle fjernsynet. Hvad sagde jeg? Sagde, vi kommer everywhere. Det der, det er for sindssygt. Hvad så? Han så det. Så står vi her med alle de franske piger. Oh, are you ready to the album movie? Yeah. It will be everywhere. Albert. Albert. Pisse dejlige alle sammen. Jeg elsker jer. Kæft for I flotte, mand. I like you guys. I like you too. Man. Shine like a diamond forever. Okay, Marcus, jeg ved godt, du tænker, det lyder skørt det her, men folk de camper simpelthen for at få lov til at se. Are we ready, guys? Yeah. Are you ready to the album ready. Movie? We how long have you been here? Star Wars. Okay, de har været i to Star nætter, mand. Det er kort, det er tre år. Ah, merci. Hey, merci. Bye, thank you. People loves it. Canon. Som Reiner han sagde, vi skal nu møde George Clooney. George Clooney? He should be down here. I wasn't in touch with him this morning. Nej. Magnus, hørte du det? Hun havde fucking rørt George Clooney her til morgen. Jo, nej, no joke, det havde hun. Han seriøst rørt George Clooney? Vi skal lige tjekkes, om vi har bomber og... George Clooney? Har vi set ham? Altså, vi så billedet af båden i går jo. Nej, det er den, det er den. Mokka? George. Kan du se det? Zoom ind. George Town. Og det jeg siger, det er hans by, mand. Så er det en instruktørstol. Hvordan går vi op til ham? Hvad gør vi? Vi bare går op. Kæft, den er stor, mand. Så er man sgu rig, Marcus. Ja, det er man vel også, hvis man er George Clooney, er man ikke? Jeg skulle da hans båd. Motherfucking George Clooney. Hej. Så kan jeg have fjollet det. Sorry? Is George Clooney here? No, no. Okay. We will find him. Okay, Marcus, der er en kendisfest deroppe, og vi lader som om, vi er på listen. Hello? Do you have the... Yes. Albert? Albert Dylan? A. L, B. Oh, au revoir, merci. Salut, à bientôt. Oh, we can just... Okay. Vi prøvede, men vi fik ikke lov til at komme ind sådan af det. Prøv at høre, Reiner, vi har prøvet nu. Så er der bare ikke mere at gøre. Men skøn dag, der skal vi nok selv få sådan en dyr jagt. Marcus, er du fuldstændig skudt i hovedet? Er du fuldstændig blæst i hjernen? Hvorfor fuck har du ikke sagt til mig, at jeg går med Tivoli åben? Så er det sgu da klart, vi kommer ind på de jagte, mand. Nu lyner jeg op. Så prøver vi igen. Jeg har aldrig nogensinde forstået, hvorfor rige mennesker spiller batang. Okay. Der har jeg lige fået nogle kugler der. Du kan rulle mine kugler hver dag. Ej, han vidste godt. Han havde hørt det hul, han havde. Du kan rulle mine kugler hver dag. Okay, vi aner ikke, hvad der er gang i. De laver en ny Grease-film. Der er Grease-film, der er gang i. Det er pisse fedt, mand. Nej. Det regner. Kom. Okay, regner. Gode nyheder. Yeah. Jeg har været i to udenlandske fjernsyn. Rigtigt. No joke, vi fandt George Clooney på. Men han var der ikke. Men kan vi ikke gøre noget, eller? Jeg ved sgu ikke rigtigt, og så... Jeg har prøvet, mand! Jeg ved godt, du... Vil lige... Ho! Fuck, han er med! Hvem? Josh Clooney! Nej! Oh. Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Josh Clooney er med vores film, mand! 4. oktober er der premiere! Hvad siger du, Reiner? Det er faktisk udnævnt til verdens bedste pizza. Verdens bedste pizza, Reiner. Smager godt? Jeg tror, det er verdens bedste. Åh, så. Nu slutter vi simpelthen et eventyr, der var mega fantastisk. Kom her, piger. Jeg har fået en kæreste. Jeg har fået to kærester. Og jeg har fået tre kærester. Det har været nogle dejlige dage her i Cannes. Og vi håber, I glæder jer så meget. Vi har George Clooney med. Og Reiner siger, det bliver den nye Anja Victor. Ja, 4. oktober. Allan, can you say bye-bye to the vlog? Yeah, sure. Goodbye, team. How did it go for you guys? Det er vi fandme glade for, Allan. Vi hopper ind. Vi ses. Hey.